når Disney i Danmark har besluttet, hvad der skal laves, så går det videre til den, der skal instruere det. Ja. Så går det videre til casteren, som skal ringe folk op og booke tider. Så det har jeg ingen indflydelse på. Nej, okay. Jeg sender selvfølgelig gaver og kager til alle instruktørerne. Selvfølgelig. Dagligt. Skal man. Det skal man jo. Så står en en æske chokolade og en flaske champagne hver morgen. Husk lige mig. Måske en trussel. I dag kan I godt regne med en dejlig overraskelse. Du har ikke tid til at sove. Tænker du det samme som jeg, Pinky? Jeg tror ikke, jeg bryder mig om det her sted. Fat mod kaptajn. Du har tunet ind på Stemmen bag stemmen. En portrætserie om den danske dubbingbranche og ikke mindst de ikoniske stemmer fra den. Dine værter er Frederik Daugaard og Kasper Nørreå, og i dag har de besøg af mig. Jeg hedder Anne Hjort. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til, Anne. Tak. Tak, fordi du gad være med. Tak. Det er en kæmpe, kæmpe ære at have dig i studiet. Det har vi set frem til længe, så tusind tak, fordi du gider være her i dag. Tak fordi jeg må. Jamen, vi er så glade for det. I ser så søde ud. Tak, i lige måde. Tak og i lige måde. Solen skinner udenfor. Det er fantastisk. Det er bare dejligt. Jeg tænkte på, om vi skulle prøve at starte fra starten af. Og så vil jeg høre dig, om du vil fortælle om, hvordan du kom ind i dubbingbranchen. Ja. Ja. Jeg var færdiguddannet skuespiller. Jeg havde været i gang i måske 8 år eller sådan noget. Og så fik jeg den tanke, at jeg kendte nogen, der dubbede lidt, at det var da egentlig nok noget for mig. Fordi det var musik, og det var sådan noget med at have en musikalitet i, så tænkte jeg, ikke? Og gik altid og legede lidt. Og så havde jeg hørt af Lars Thiesgaard, som jeg havde sådan lidt kontakt med i skuespillerbranchen, at han var startet ude på noget, der hed Sun Studio. Så jeg skrev til ham, og jeg vil lige sige, at jeg er rigtig dårlig til at sælge mig selv. Jeg skriver aldrig til nogen, og jeg promoverer mig selv rigtig dårligt. Og alligevel har jeg været her jeg har 40 års jubilæum i år. Okay. Nå, men så skriver jeg til Lars, hej Lars og Anne Hjort her, og jeg kunne godt, der var ikke noget svar. Så var jeg så fræk, jeg tror, jeg skrev en gang til, ikke? Og jeg kan ikke huske, om det var post, altså det var brev, eller hvad det var. Jeg skrev en gang til, jeg hørte ikke rigtig noget. Og så er det jo sådan ofte i livet, og i hvert fald i min branche, at det er nogle tilfældigheder. Og så kan vi jo altid snakke om det er tilfældigheder, eller om man tror på noget. Men jeg havde en skuespillerkollega, veninde, Pauline René, og hun var i gang med at lave noget ude på Danmarks Radio sammen med 2 andre skuespillerinder. Og de lavede noget dubbing, og så skulle de 2 af skuespillerinderne til Aalborg Teater og lave en forestilling. Og der sad Lars Thiesgaard også, og så havde Pauline sagt, altså hvis I skal skifte nogen ud, så kunne man jo prøve at ringe til Anne Hjort. Jeg har en fornemmelse af, at hun kan. Og så kom Lars i tanke om, nå for fanden, jeg skulle have glemt at svare hende, ikke? Ja. Så de ringede og sagde, har du lyst til at komme ud? Og så dengang, i dag sidder man jo alene i en boks med kontakt til en lydmand. Dengang, der sad man ved et langt bord, alle sammen. Alle 6-8 skuespillere. Okay. Jeg tror, vi var 6 på det. Med manuskript, papirmanuskript, og en instruktør og en lydmand med store spoler. Ikke? Vi snakker altså 35 år siden. Ikke? Og jeg kom ud, og gudskelov for det, fordi så havde jeg en chance for at se, hvordan de andre gjorde. Ikke? Så jeg sad sådan her og lyttede. Nu laver jeg ansigter, fordi jeg kiggede bare til siderne. Og der lå papiret, og så sagde man så en replik, og så svarede den anden. Og når vi så nåede ned for enden af siden, så var det helt stille. Og så var der en, der nikkede, og så bladrede vi på samme tid. Okay. Og så kunne lydmanden klippe. Thumbs up, det betyder start igen. Ikke? Ja. Og sådan arbejdede vi i 3 timer. Så havde man frokostpause, gik man ned i kantinen og spiste en lækker fed frokost. Og så gik man tilbage og arbejdede 3 timer mere. Ikke? Okay. Men dengang kunne man jo så hele tiden sådan fornemme hinanden i rummet, og man svarede på en replik. Og så gik det åbenbart meget godt. Jeg kom der, tror jeg, en uges tid. Og så skrev Lars, eller ringede op og sagde, nu har jeg en opgave til dig. Det foregår på noget, der hedder Sun Studio, ude i Nordvestkvarteret, hos Svend, som er musiker og lydmand, og har startet hele det der. Han var den første, der lavede dubbing. Og det er en opgave, du skal være en lille dreng,
Altså sådan en lille dreng, der bare er 6 år. Og jeg har en fornemmelse af, at det kunne være en udfordring for dig, ikke? Mm-hmm. Og det var så Vibeke Dueholm, der spillede den lille pige. Og det var sådan en historie om den lille dreng, der gik i seng om aftenen og blev lagt i seng og kunne ikke falde i søvn. Og så kom der en ude fra rummet, og så rejste de ud i rummet, ikke? Mm-hmm. Og jeg vil bare sige, nu ved jeg, i dag sidder man med en iPad, og laver kun den replik, man skal sige. Ja. Man når ikke engang at høre hele historien, det skal jeg jo ikke sige offentligt, men altså, man har jo ikke tid og råd til at sidde og se det hele igennem. Nej. Så jeg kom ud, og så lå der sådan nogle farvede tusser, og så farvede jeg hver replik, og jeg havde flere forskellige figurer ind med hver sin farvetus, brugt alle 8 farver, og arbejde. Og der var god tid, der var sat 3 timer af, man skulle bare nå et par manuskripter. Så tak for det, for det var jo alle tiders grundskole. Jeg blev simpelthen bare stille og rolig. Jeg måtte lave fejl, og der var ingen hastværk eller noget. Så var der en dag, jeg tror sådan 3. gang, jeg kom derud, så var der en af de andre skuespillere, der havde lagt en seddel, der hed, var det muligt, du kunne nøjes med at bruge 1 farvetus, så vi andre også havde en chance for at strege vores replikker. Jeg fattede ikke en meter af, hvad der foregik. Jeg var bare sådan, men drengen er gul, og pigen er så det vil sige med det er bare, at stille og roligt, så lærte jeg en hel masse, og fik så flere opgaver, og blev højgravid, og min søn, han så tegnefilm altid, da han blev født, fordi han har jo ligget inde i maven. Indtil 2 dage før jeg fødte, sad jeg og dobbede tegnefilm. Med sådan maven godt derude. Så på den måde var det jo egentlig Lars Thiesgaard, men det var jo også egentlig Pauline René, som sagde, jeg tror, alle har det her. Ja. Hvad var det, der du havde været uddannet skuespiller, sagde du, i 8 år? Hvad var det, der fik dig til at... Har du altid tænkt, at du gerne ville... Nej, jeg tror ikke, det lå før jeg heller ikke, da jeg var færdiguddannet. Jeg var uddannet på Aarhus Teater og blev færdig sidder I godt, dreng? Jeg blev færdig i 83. Der var I jo ikke engang tænkt på jer endnu. Så jeg har 40 års skuespiller og jubilæum. Nå, jamen tillykke. Ja, tak. Har I blomster med? Nej, overhovedet ikke. Jeg tror, det er sådan noget, man opdager. Jeg kom tilbage til København ret hurtigt og blev freelance. At man opdager, at der er nogen, der snakker om, der er nogen, der lægger stemmer på sådan noget med tegnefilm, og så undersøger man lidt om det, ikke? Men jeg havde bare en fornemmelse af, at jeg ville synes, det var sjovt, fordi jeg også er et legebarn, eller og så leder man jo efter, når man er freelance skuespiller, så leder man efter nicher. Man kan jo ikke kun, medmindre man er ansat i 30 år på Det Kongelige Teater, så kan man ikke regne med kun at spille skuespil. Nej. Så man leder også efter noget. Man vil gerne indtage lydbøger. Det er jeg begyndt på først for 2 år siden, men altså, man leder efter nicher. Ja. Og på den måde, så var det måske den første niche, jeg fik øje på, var der. Ja. Og så synes jeg, det havde rigtig meget med skuespilleri at gøre. Ja. Det var det, og det har det. Det kan vi jo også tale om på et tidspunkt. Ikke? Hvordan er det at lave dubbing, ikke? For det er jo ikke kun at lave sin stemme om. Nej, præcis. Det er ikke kun at tale sådan her. Eller at tale som en dreng. Eller en mongum. Altså, det er jo sådan det tekniske af det. Ja. Men hele arbejdet med at se noget på en skærm, og kigge på figuren, og finde på en stemme. Nogle gange får man jo en engelsk stemme, det gør man jo ret ofte, en engelsk stemme i ørerne. Men det er ikke altid, man vælger, at det skal ligge tæt op af den. De kan også bede om et bud på at give bud på den her stemme. Og der arbejder jeg, ligesom jeg gør på teater. Jeg undersøger, hvad er det for en person, jeg står overfor. På teater eller på film, der vil jeg undersøge, hvad er psykologien bag det menneske? Er det plaget af noget? Jeg kigger på fysikken, kan man jo ikke på teater kigge på, men jeg tænker, hvordan går hun? Har hun nogle belastede ting med sig? Hvor kommer hun fra? Hvad drømmer hun om? Nu siger jeg hun, for jeg spiller for det meste kvinder. Men på den, og det gør jeg faktisk også på tegnefilm. Okay, alt det der baggrunds... Jeg kigger efter... Jeg starter med, har jeg fundet ud af gennem mange år, jeg starter med at kigge efter nogle ydre fysiske ting. Altså nu er det sådan, det kan jo være meget, men hvis det nu for eksempel er en meget stor næse, for eksempel på en figur, der har sådan en meget stor næse, eller så automatisk så gør et eller andet, som kan ligge i næsen, ikke? Eller hvis det er en, der bevæger sig hurtigt, eller man kigger
Og det skal jo gå lynende stærkt. Man har jo, dengang kunne man sidde og tænke lidt over det og skrive på ordene. Nu har du 1, 2, 3 sekunder, så giver man det bud. Okay. Så hjernen arbejder lynende hurtigt, ikke? Og det kan man altså blive rigtig godt trænet i. Ja, ja, der kommer vel erfaring ind her, der ikke? kommer altså, nok, det vil jeg tro. Altså, når jeg med den voksenhed, jeg sidder med i dag, stadig dubber tegnefilm, så vil jeg tro, det er fordi, jeg er rimelig hurtig. Jeg har nogle rutiner. Jeg har en måde, jeg kan anskue projektet på. Jeg har noget viden, jeg trækker af. Det er klart, at en nybegynder får jo langt mere i løn, for arbejder måske dobbelt så langsomt, eller hvad skal man sige. Hvis der er afsat 30 afsnit, så får vedkommende jo dobbelt så mange penge med hjem, fordi jeg arbejder hurtigt. Men til gengæld har jeg så også været heldig at få mange jobs. Ja, selvfølgelig. Så arbejdet er meget tæt op af det, jeg gør som skuespiller. Jeg undersøger figuren, jeg tænker, kan der være noget med stemmen? Er det lidt nervøst? Er det en lidt nervøs figur? Så er det sådan med lidt luft på stemmen. Ikke? Og det er det, der gør, at det er bare så sjovt stadigvæk. Ikke? Jeg synes stadigvæk, det er mega sjovt. Ja. Og få løn for at lege. Og hvad er det, du synes, der er så sjovt ved det? Ja, det at gå ind i et rum og få lov at være en anden, end man er selv. Ikke? Og finde ud af, hvad er det her for en figur? Og jeg mener, hverdagen, hvis det er sådan en far, mor og børn, familie, står man op og smager madpakker og kommer i skole, og så passer man sit job, og så er man ordentlig eller et eller andet. Ikke? Eller så men det at gå ind og være alle mulige andre, ikke? Og sidde der og lege, og så kan jeg godt lide at løse opgaver. Jeg kan faktisk, om ikke bedre, men i hvert fald lige så godt lide at gå og prøve på teater, som at spille. Okay. Fordi jeg elsker det der grundarbejde. Ikke? Find ud af, hvad skal vi med det her, og hvordan går og står den figur. Og så har jeg været heldig, at jeg både har spillet små drenge, og nu får jeg jo modne bedstemødre. Og sådan, altså, jeg har været heldig at få rigtig meget forskelligt. Smølfine og 105 smølfer, dengang man lavede smølferne. Ikke? Altså, vi lavede jo alle smølferne. Ikke? Min hovedfigur, det var Smølfine. Hun var sådan en lille sød med Smølfine. Og så dukkede der bare, hver gang man kom i studiet, så dukkede der 6 nye smølfer op. Ikke? Og min hjerne var bare ved at eksplodere. Jeg skrev ned, og sådan, altså jeg kunne slet ikke. Og så kan jeg bare huske en dag, hvor jeg kom og var sådan lidt ør i hovedet, og jeg kunne bare mærke, jeg har ikke flere skuffer inde i mig med stemmer. Vel? Jeg har ikke flere smølfestemmer. Jeg tror, jeg havde lavet 30. Ikke? Okay. Og så var det en natursmølf, hed han, kan jeg huske. Ikke? Okay. Og hvordan fanden skal jeg lige finde stemme til en natursmølf? Og så skete der bare et eller andet i mit hoved. Og så, nu kan jeg ikke engang huske det, men det var bare, så blev det sådan lidt læspeligt, fordi jeg tænkte sådan noget vind i træerne. Natursmølf, det var bare sådan en, der talte sådan her. Og det blev sådan en figur, jeg bragte med mig, fordi jeg blev bare så forelsket i natur. Ja, natursmølf, han talte bare sådan her, fordi han var altid ude i naturen og havde ondt i halsen. Så på den måde er det altså... Det er skide sjovt. Ja, det lyder ret sjovt. Og til alle jer, der er skuespillere og gerne vil lave tegnefilm og ikke kan komme til det. For jeg forstår så godt, at de unge i dag ved det så meget. Ja. Nu springer jeg lidt i det, fordi dengang jeg startede, der lavede vi jo også alle børnene. Fordi det var os, der kunne det. Så vi lavede børn, ikke? Jeg kunne lave masser af forskellige børn. I dag er det børn, der laver børn. Og det er jo godt. Ja. Og det er fordi, der er kommet så mange dygtige børn fra eventyrteater og børn, der begynder på det her. Der sidder jo børn og dobberne, de er 4 år, så får de replikken, og så siger de replikken. Og de gør det simpelthen, altså. Ja. Fordi det er en anden generation i dag. De ser så meget på nettet, og de hører amerikanske sange og stemmer. Ja. Så jeg laver jo ikke børn mere. Og det kunne jeg jo gøre, hvis ikke der var nogen, men der er mange dygtige børn og unge. Ja. Men det er vel også meget godt egentlig. Jeg tænker også måske for produktet, også at børnene også er sådan, ikke? Super fint. Det kunne man bare ikke gøre. Nej, det var ikke en mulighed dengang der. Man tænkte ikke over, om man skulle, at det var for dyrt at hive børn ind og skulle træne dem op, ikke? Og børn går jo i skole, og altså, men i dag der
går de kun i skole, indtil de skal lave tegnefilm. Præcis. Men det kan man jo lidt godt generelt se. Jo længere man går tilbage i tiden, ikke, desto flere roller havde den samme person, jo, samme skuespiller, end i dag. Ikke? Der er listen jo meget lang af forskellige skuespillere og børn, der er inde. Ikke? Helt sikkert. Ja, så der er kommet flere om budet, kan man sige. Meget, og mange dygtige. Altså stor respekt. Rigtig dygtige. Ja, helt klart. Som kan meget, og som arbejder hurtigt og grundigt. Ikke? Og det er også derfor, at produktet er så godt nu, ikke? Og teknikken er blevet så meget bedre. Dengang, der var der sådan 5 sekunders indløb, og hvis man lavede en fejl, så skulle lydmanden sådan tilbage og finde, ligesom når jeg læser lydbøger nu, så klipper jeg selv ind. Hvis jeg laver en fejl, jeg sidder selv og indlæser det i et studie, men så klipper jeg jo tilbage til et åndedræt og sådan noget. Ikke? I dag der er det klik, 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 så er vi klar, og så er der 2 sekunders indløb, og så kører den igen. Ikke? Det var lidt større arbejde dengang. Ja, det tog jo en sommer, en vinter og et forår at lave en halv times dubbing. I dag der kører vi 3 timer ind på sådan der. Ikke? Okay, så det er meget mere effektivt nu. Ja. Savner du den gamle måde at gøre det på, eller er det meget, følger man med udviklingen? Ja, det er man jo nødt til. Ikke? Mit største chok for mig, det var at gå fra papir til iPad. Det tror jeg var der. Ja. Det var helt forfærdeligt, fordi det handler om man er visuelt opfattende, eller man er, auditiv. Ikke? Ja. Altså, jeg skal helst skrive og tegne, mens jeg lærer. Ja. Okay. Jeg kan også finde på, hvis jeg skal lære uden at skrive det op. Ja. Nu har jeg øvet mig i at lade være, men det har jeg gjort i mange år. Så skrev jeg det, fordi når min hånd skrev det, så når jeg havde et manuskript liggende på papir, så havde jeg alle mulige tegn. Så dengang havde vi også tid til at lytte replikkerne, måske en, må jeg godt høre den igen, og sådan, så lyttede man en hel replik, ikke? Ja. Bare giv dig god tid, og så mens jeg lyttede, så havde jeg alle mulige tegn, som ingen nogensinde ville kunne styre, bare jeg havde gemt sådan en manuskript. Det kunne have været så sjovt. Ja. Men der var en bue opad, eller en bue nedad, eller prik, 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 eller sæt. Og jeg ved ikke, hvordan det opstod, det system, men det betød noget. Det var det samme tegn, der gik igen? Ja, okay. Det var ikke et system, jeg havde lært, men det var sådan noget, min hjerne vidste, her skal jeg lige trække den lidt, og her skal det gå op, og her skal det jo ned, og her går det rigtig hurtigt, og her går det langsomt. Fordi jeg skulle jo huske det, jeg havde hørt, og så skulle jeg jo lave det igen, ikke? Og da de så tog det papirmanuskript væk, og der kom en iPad op, og mine hænder lå der på bordet, jeg kunne intet gøre ved det manuskript. Jeg kunne ikke sætte tegn. Jeg var bare sådan, hele mit system brændte sammen. Altså, og min hjerne sagde, mit franske, hvad sker der her? Og jeg ved ikke, må jeg høre den igen? Fordi, må jeg nøjes med at høre kan jeg høre en linje hver gang? Bare lige. Men altså, det er jo som med alting så her i verden. Til det. Så blev jeg bare ved. Og i dag kører jeg jo med en iPad, og mine hænder ligger bare lige så stille på bordet. Okay. Jeg skulle til at sige, jeg har det lidt på samme måde som dig, hvis jeg skal holde en præsentation i forbindelse med mit arbejde. Så jeg skriver først et på computer, men når jeg så skal udenadslære det, så skal det altid være i hånden. Så laver jeg nogle stikord, og så har jeg det papir med. Ja. Fordi det er sådan, jeg husker bedst. Ja. Men man kan vende sig til det hele. Ikke? Jeg har også haft det sådan, som skuespiller har jeg været meget involveret i noget sang, eller har også lavet revyer, så skal man ret hurtigt lære sang og lære stemmer. Og vores kapelmester på en af revyerne havde sådan kommet med en sang dagen før premieren, som var sådan en slutsang, og var selv lidt stresset og sagde, hold nu kæft, kan I ikke bare komme nu? Og han spillede det for mig, og vi stod på den anden side af flylet, 4 skuespillere, så du har den her stemme, man, ikke? Og jeg var træt i hovedet, og havde mange tekster i hovedet, men jeg var bare sådan, jeg siger, jeg kan ikke, jeg forstår ikke, hvad du spiller. Og han kiggede på mig, altså forstår. Og så sagde han, kom herover. Så gik jeg om på den anden side af klaveret. Så det på noden. Så det, han spillede. Da, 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 da. Altså 2, 3, op, 1, ned. Og så kunne jeg synge det. Okay. Og så gik det bare op for mig, at det er sådan, min hjerne fungerer. At jeg skal se det. Jeg skal se melodien. Visuelt. Nu kan jeg lidt noder, ikke? Så jeg kunne se, op, ned, en halv, da. Men tænk, at det er så forskelligt. Andre, de siger, bare spil det for mig. Ja, så kører det bare. Så det er også noget, jeg har måttet
bruge nogle år på at øve mig i. Du må da have mødt andre i branchen, der har haft det på samme måde som dig selv. Hvordan har de løst den ud? Har de også bare vendet sig til det? Man bliver nødt til bare at øve sig. Det er jo som med alt her i livet. Øv dig. Ikke? Og jeg har haft klaver hele mit liv, så når jeg fik sange, så sagde jeg send noden. Og så kunne jeg selv prikke det ud derhjemme. Så kunne jeg komme som en anden skoleduk, så kunne jeg det. Men nu, kan det være der, det kom fra, at du har lidt musikalsk baggrund, det her med at tegne, så det var dine egne noder, kan man sige? Ja, det tror jeg. Det har jeg faktisk ikke tænkt over, men det har du ret i. Det jeg kunne spille, jeg gik til klaver som 6-7 år, ikke? Og sådan, nåede aldrig så langt, men sådan 2-3 år, Før-Elise-stadiet, som de fleste når til, og så stopper man. Der nåede jeg også til. Og så gider man så behøver vi ikke kun mere. Men jeg kan spille Før-Elise stadigvæk uden noder. Det sidder helt inde bagerst i hjernen. Nå, det er sjovt. Jeg siger ikke, hvordan det lyder. Men du kan. Men det, på den måde har der jo været en kæmpe I dag siger kapelmestre, prøv at jeg indspiller det på et bånd til dig. Ikke? Jeg gider ikke sidde og skrive det ud på noder. Nej. Så derfor har jeg været nødt til at lære det. Så jeg øvede mig i at lytte og lære, som vi siger i branchen. Men nu kan jeg lytte på noget, og så lære det. Ikke? Ja. Det er sjovt, du siger det med den her musikalitet, fordi nogle af de andre, vi har talt med, som også har haft en musikalsk baggrund, har sagt, at det har været sådan en styrke for dem faktisk, at de har haft det her. Kan du fortælle lidt mere om, hvad det er? Altså ud over de her, selvfølgelig at forstå noder og alle de her ting her. Men hvad er det ellers, hvad musikaliteten gør i forhold til dubbing, at man kommer med det? Ja. Det kan jeg godt. Dejligt. Nej, jeg tænker, det kan lytteren ikke høre. Jeg tror, det har noget at gøre med, at det at dubbe, det er for det første bare det overhovedet at komme ind det rigtige sted. Altså 3, 2. Nå, nu skal du høre, altså, at man har en pulsfornemmelse. Ikke? Jeg er også uddannet gymnastiklærerinde, og jeg har været professionel danser. Og det har også kommet mig til gang, for det at have en kropslig fornemmelse af puls, der skal replikken ligge. Eller det at have en kropslig og rytmisk fornemmelse af, hvor lang replikken er. Og at man, fordi selvfølgelig hører man noget engelsk i ørerne, men man hører det jo ikke så højt, når man selv dubber med. Så det der at have en rytmisk fornemmelse for, hvor lang skal replikken være, hvornår skal jeg tale hurtigt, og så skal jeg også tale langsomt. Det har noget at gøre med musikalitet, men ikke på sådan en, jeg er dygtig til at spille musik måde. Det er noget med at have en fornemmelse af puls, og kunne have sådan en rytmested og vide 1, 4, eller 1, 5, 6, 7, eller hvad man nu tæller. Jeg kan for eksempel sidde sådan 1, 5, jeg ved hele tiden, hvor 1 og 5 er, eller 1 og 4. Jeg har pulsen indbygget, fordi jeg siden jeg var 3-4 år har danset ballet, eller sådan altid skulle lytte til en puls, og gengive et eller andet, enten en sang eller en bevægelse til det. Så det er ikke noget, jeg har tænkt så meget over, men når I spørger, så tror jeg, det er det, der gør, at nogen har nemt ved at dubbe, og andre hele tiden støder mod noget, de ikke kan fornemme i kroppen. Ja. Og måske også kan være derfor, at der er nogen, som altså objektivt set er gode skuespillere, men måske ikke er gode dubber, fordi man måske mangler den her musikalitet. Det tror jeg. Ja. Og det er jo ikke mærkeligt, hvis man er en mega god skuespiller, men ikke dubber tegnefilm. Nej. Fordi det heller ikke siger en noget. Nej, præcis. For man skal også synes, det er nemt og sjovt. Og det er måske den der leg, at gå ind i det rum for mig stadigvæk. At så mærker jeg hele det der musikfornemmelsen, eller rytmen for en replik, eller altså... Jeg lige lavede sådan en ret svær opgave, hvor det var meget sådan kritisk fra USA, ikke? Og skrev tilbage, flot, men der skal du lige. Og hele det der, at gå helt ned i materien med replikken, og så blev hun vred, og så blev hun ked af det. Det var sådan en figur, der transformerede sig. Jeg siger ikke her, hvad det var, for du må jo ikke tale om det, før det kommer ud. Men en figur, der transformerede sig fra at være mega ond, til pludselig at bare være en lille kattekilling, fordi hun skjulte sig. Ikke? Der tænkte jeg også, jamen altså, sikke en gave. Jeg synes, det er vildt sjovt. Ellers ville jeg heller ikke gøre det. Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Okay. Fedt. Vi har også talt med folk, som jo ikke er altså skuespiluddannet, ikke? Men som har noget musikalsk baggrund, som godt kan træde ind i den her branche. Ikke? Så man behøver jo ikke nødvendigvis at være, fordi det er jo igen det her med, jamen langt de fleste kommer jo med en skuespilbaggrund, og for at være en dygtig dubber, skal du være en dygtig skuespiller. Men det er måske mindst lige så vigtigt, at du har noget musikalitet i dig. Ja, jeg tror ikke engang nødvendigvis, man behøver at være en
dygtig skuespiller. Altså, man behøver ikke at gå ind på teaterscenen og spille stort teater for at være en god dopper. Det tror jeg, vi troede alle sammen, da det startede, men det kan jeg jo se nu, at det handler meget mere om at have der kan jo også være nogen, der dopper på at lave en fuldstændig tro kopi af det, de hører. Det vil sige, så er de dygtige til at opfatte noget og gengive det hurtigt. Ikke? Så det er jo alle mulige sanseapparater, jeg vil ikke sige talenter, men altså det er jo alle mulige forskellige metoder og sanser, man bruger i det arbejde og doppe. Ja. Hvis vi så kigger på nogle af alle de karakterer, du har doppet i løbet af din karriere, og der er immer væk nogle stykker. Er der nogen, du er særlig stolte af? Altså vi tænker, Bebop for eksempel kunne man nævne, ikke? Man kunne nævne, hvad hedder det? Er det ikke Vera i Scooby-Doo? Jessie, ikke? Jessie i Pokémon. Ej, var I gode. Og Bodil. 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 Skønne Bodil, Altså, jo, altså det mest markante måske, det er lige fordi det har fortsat i 20-25 år. Jessie fra Pokémon, ikke? Den onde kvinde. Altså, hende laver jeg stadigvæk. Og jeg var dengang det startede Pokémon i Danmark, der var det jo sådan et ukendt univers, og hvad er det for noget? Og der var jeg til casting, og der kom der folk fra USA og skulle høre stemmen, ikke? Og hun var meget, meget, meget dyb, Jessie, dengang. Hun har flyttet sig gennem årene på originalen, og så flytter man jo lidt med, ikke, for at være tro over for det. Men der var hun altså, hun var Jessie. Og jeg gav et bud og blev kaldt ind igen. Der kom folk fra USA og blev kaldt ind igen, og jeg tror, jeg var til 3 prøvevisninger, eller hvad det hedder, prøver. Lydprøve, Og så fik jeg Jessie, og så ejede jeg jo Jessie på den måde, ikke? Og Thomas Kirk fik min mandlige partner. Altså, vi var virkelig castet. Og der var ikke noget med, så laver I det i en måned. Nej, det var vores figur, ikke? Men at man så havde regnet med at blive hægtet af efter 10 år, ikke? Men jeg laver stadigvæk Jessie. Nu er der ikke så meget af det lige nu, men jeg har lavet Jessie for en måned siden. Nå, okay. Så nyt er det. Og så havde jeg også nogle andre figurer i Pokémon. Jeg var også politibetjenten. Hun forsvandt lidt. Og så var jeg også Nurse Joy. Og så for, tror jeg det er 2 år siden, det kan jeg godt fortælle her, i det fortrolige rum. Ja, det kommer ikke ud. At så var der nogen over i USA, der bliver jo hele tiden ansat nogle nye, og så var der nogen, der ligesom havde fundet ud af, at Nurse Joy, de måske gerne skifte hende ud, ikke? De ville ikke skifte Jessie ud, det var ikke fordi jeg var fyret, men de ville gerne skifte Nurse Joy ud. Så altså den danske Nurse Joy? Den danske Nurse Joy, ja. Så lydmanden sagde, jeg er ked af at sige det til dig, men de vil gerne finde en anden til Nurse Joy. Jeg sagde, det er fint, det er jo bare en anden figur, jeg har. Så sagde han, men jeg ved ikke rigtigt, hvad det er, der foregår derovre. Jeg kan faktisk ikke følge med i det, så jeg tænker, kan du ikke prøve at lave en prøve igen? Kan du ikke? Så sender vi den afsted. Og så tænkte jeg, hvis de vil skifte Nurse Joy ud, så er det måske, fordi hun bare skal være lidt yngre. Så fra jeg altid har lagt Nurse Joy meget sådan uden krop, hvor Jessie, hun har krop, hun har både. Nurse Joy, hun er sådan meget luftig, og helt sådan det. Altså, der er ikke så tænker jeg bare, jamen, så gør jeg bare det endnu mere lyst, ikke? Så fik jeg rollen igen. Jeg tror aldrig, du har også set sig, at den lige skulle gøre. Jeg ved ikke, om de nogensinde har opdaget, at det er den samme skuespiller. Men de 10 stemmer, der blev sendt over, så valgte de dig. Så valgte de mig til Nurse Joy, så jeg bevarede Nurse Joy, og hende lavede jeg så sent dem for en måned siden. Ej, hvor sjovt. Men det har vi også hørt andre. Det må være det der med, at man kan være bange for, at lytterne kan genkende dig i flere roller, måske, der har gjort det. Så vil du lige lade den lidt lys? Okay, nu er jeg godt igen. Jamen, altså, alle ved jo godt, at vi laver de samme stemmer, ikke? Altså, jeg har lavet Jessie i 15 år, eller sådan noget, på det tidspunkt, måske 20. Ej, det er også helt vildt. Og så vil jeg også sige, Vera er også en jeg elsker hende, ikke? Lille nørdet med briller. Typecasting, som I kan se. Klog, mega klog, løser alle mysterierne. Hun er også skøn at lave. Ja, hun er og Bodil, også dejlig udfordring. Og da 2'eren kom, først var det jo en lille figur, så her i den sidste, der blev sendt, der var det jo en kvinde, der var blevet frigjort. Nærmest, og, ja, i hvert fald, altså det var sjovt, det der med en lille dukke, der bliver smidt ud. Og næste gang vi møder hende, der er hun blevet en selvstændig, frisindet, selvstændig, ikke single woman, power virkelig stærk woman. Kvinde. Virkelig stærk, ikke? Det var sjovt at lave. Ej, hvor var det sjovt.
Ja, det var en ret sjov udvikling, hun gennemgik der. Det var godt se, altså godt valg også, fordi vi skal jo ind og røre ved de stærke kvinder. Ja. Og så Postmand Per, det må også være noget af det største, jeg har oplevet, ikke? Hvor jeg lavede alle kvinder og alle børn. Ja. Det eneste, jeg ikke lavede, det var Postmand Per, og så 2-3 af de der mænd i familien, eller i byen. Ja. Og det foregik ude på Danmarks Radio, hvor jeg sad i samme rum som lydmanden og instruktøren, så vi var ligesom sådan 3, der arbejdede, og så var de bare stille, mens jeg læste ind. Og der havde jeg flere af 4 ark, fordi jeg skulle huske de der figurer fra gang til gang. Ja. Så jeg skrev fysiske ting ned. Jeg skrev ham her, navnet på ham, han er ligesom min søns kammerat Carl Emil, så vidste jeg, hvad jeg... Så kan du huske, hvad... Så huskede jeg noget fysisk med stemmen. Sjovt. Så der lavede jeg ved ikke, hvor mange børn der var i Postmand. Så sagde jeg på et tidspunkt til hende der instruktøren, hvor mange har vi egentlig lavet over årene nu? Har vi lavet 30 eller 40? Så sagde han, du har lavet 144 afsnit. Hold da op. Altså, det gik jo bare over mange år. Ja, selvfølgelig. Så stoppede de lige pludselig, fordi de gik konkurs. Nej, er det rigtigt? Altså firmaet, der producerede dem, gik konkurs og lukkede. Var det egentlig engelsk? Det var sjovt, det var en engelsk. Ja. Patty et eller andet hed det, ikke? Ja. Eller Postman Pat? Eller? Postman Pat. Postman Pat. Ja. Postman Pat. Kørte sin bil med sin lille kattemil. Det var altså også en virkelig dejlig opgave, fordi det også igen, det er jo ikke for at nedgøre, når det går stærkt, men det der med at få lov, at der er ro på, og man må kæle for tingene, der er tid til det, og der er nogen, der siger, prøv lige igen, og sådan noget. Ja. Fordi sådan er det jo ikke så meget mere. Det går ret stærkt. Det går noget stærkere nu her. Ja. Selvfølgelig går det ikke stærkere, end arbejdet, materialet er i orden, men der skal produceres. Der er mange om bidet, og priserne skal være i orden. Ja, selvfølgelig. Der er noget økonomi i det. Så det er meget anderledes at lave tegnefilm i dag, end da jeg startede, og alligevel er det fuldstændig det samme. Ikke? Det er samme sted inde i mig. Ja. Jeg henter det fra. Det er bare det ydre, der har ændret sig. Ja. Men Postmand Per, hvornår blev det lavet? Er det i slut 80'erne, eller start 90'erne? Altså stadig 90'erne, ikke? Det var børn i hvert fald. Ja, præcis. Ja. Ja. Og altså, det gik over mange år, ikke? Okay. Jo. Man siger 144 afsnit, var det sådan? Hold da op. Hvis ikke mere. Altså, det var bare, da jeg spurgte hende. Ja. Ej, jeg har aldrig undersøgt det. Nej. Jeg synes, at landskabet var så fantastisk med de der små veje, de der mursten. Det meget om så prøvede de, at på et tidspunkt ville de modernisere det lidt, så digitalisere det lidt, så fik han en mobiltelefon, og så blev bilen lidt smartere og sådan noget. Okay. Men det var i virkeligheden ikke... Så langt tror jeg ikke, nej, det var I så vokset fra det. Det var måske virkelig det gamle, man gerne ville... Jeg tror det. Altså, jeg møder mange, der siger, nej, vores børn sidder bare Postmand Per, og det er så hyggeligt, ikke? Jo. Man skal ikke tage fejl af det der stille og rolige, lidt gamle. Det er der mange små børn, der kæmpe glæde af. I det der ræs af lyde, vi normalt... Tænk på alle de her YouTube-videoer, ikke, som bare er klippet, altså sådan turboklip og masser af knald på farverne og alt. Men jeg tror også, at når jeg husker tilbage, altså Postmand Per var måske noget, det var, man kunne se sammen med sine forældre, fordi det netop var mere roligt. Og det er jo, der er ikke noget hyggeligt end at se tegnefilm sammen med sin far og mor. Altså, det er jo der, man har de fleste minder, ikke? Ja, det var en hyggelig... Ja, det var en god serie. Ja. Hvis vi må lige hoppe tilbage til Pokémon, der har jeg jo set sindssygt meget. Igen, indtil jeg voksede fra det. Desværre, jeg tror sagtens, jeg kunne optage det igen. Jamen, jeg tror, problemet var, at på et eller andet tidspunkt, så stoppede de med, at jeg så det, kan det passe, det var søndag morgen på TV2, inden Snor Snup søndagsklub, så kom det, ikke? Og der stod jeg altid op, for nogle gange så var der 2 afsnit i streg. Men så stoppede de med at sende det der, og så tror jeg ikke rigtig, jeg fandt ud af, hvor jeg skulle samle det op hen, og så blev man jo for gammel, men det var sådan et ritual der hver søndag morgen, så skulle jeg simpelthen op og se Pokémon, og jeg elskede Jessie og James. Altså. Fantastisk. Det er da også de skønne. Ja, det er virkelig. Der var bare en kemi der mellem de to. Ikke? Vidste du egentlig, hvor mange sæsoner havde man skrevet der? Var det bare 1 sæson til at starte med, og så, eller ved du, kan du huske det? Ej, jeg tror, der var... Det ved jeg faktisk ikke. Du vidste godt, at det var mere end et par afsnit, du skulle ind og lave. Men nej, vi anede ikke. Altså, vi tænkte måske alle sammen, det er da sådan noget, der hurtigt overstået, ikke? Noget mærkeligt noget med sådan nogle japanske og store øjne, og ser da underlige ud. Altså, skal jeg vide, om det er noget, ikke? Og hallo. Min egen søn, det var merchandise, havde jo Pokémon-figurer og Pokémon-kort og Pokémon alt muligt. Ja. Og han var fuldstændig uberørt af, at der var nogen, der sagde, er det din mor, der laver Jessie? Så
det tror jeg nok. Altså, det har han ikke sådan rigtig op i, eller? Nej, gudskelov, det har han aldrig gået op. Han har bare set det. Ja, så magien blev ikke fjernet. Nej, vi har heller ikke gjort noget ud af det. Jeg har ikke sagt, nej. Det er jo mor. Du skal høre her. Nej. Har det ikke været svært ikke at gøre? Nej. Okay. Nej. Jeg ville da totalt blære mig, hvis det var mig. Ja. Jeg vil ikke lave andet, tror man børn ville få et pip, hvis det var... Hvem tror I, det her er? Lad os lige høre den igen. Nu kommer postmand Per. Ja. Og hvor mange stemmer tror jeg lavede der? Nej, det er nok meget godt, de ikke blev udsat for det. Det er noget med ikke at spolere universet for sig. Altså, jeg skal jo ikke spolere magi, præcis. Det skal jo bare være det magiske rum, og sidde der på en sækkestol med en pose slik og lidt frugt skåret i både, ikke? Og bare nyde det. At mor så står over i døren og lytter. Jeg synes, han må... Ja, nu er han 30, så jeg tror, det går fint. Men noget, som jeg har tænkt over, som jeg også har spurgt nogle af de andre, vi har haft inde, det er, når du hører, hvis du ser Pokémon, eller kiggede din søn over skulderen, da han så det, er du farvet af, at du ved, at du er Jessie? Altså, kan du godt følge med i historien, eller når du så hører Jessie, tænker du så, det var der, hvor jeg stod inde i et lydlokale, eller lydstudie? Det er et sjovt spørgsmål, eller det er et godt spørgsmål. Tak. Ja. Fordi jeg tænkte sådan, netop det der med magien, vil man kunne fjerne din søns magi ved det, hvis du bare sådan, det er jo, havde fokus på, det er mor, det vil det jeg der, aldrig ikke? sige. Nej, præcis. Jeg ville bare lade som ingenting, og hvis han ikke reagerede med fald besvimet om af fryd, så ville jeg helt... That's my... Nej, men måske får man en lille smule anderledes forhold til tegnefilm, når man laver det, fordi når du siger, kan du godt gå ind i historien og følge med, når du så sidder og ser det. Altså der er måske lidt ødelagt af, at man jo godt ved, hvordan det bliver produceret. Så når jeg så, meget sjældent, men hvis jeg har hørt min egen stemme, så er jeg jo mere på arbejdet og tænker, det kunne du have gjort bedre, eller hvorfor lagde du hende sådan, eller et eller andet. Så går der jo sådan arbejde i det. Præcis. Okay. Så det... Så du er farvet af at have været... Ja, det tror jeg, men altså til jul og se de gode gamle tegnefilm og sådan noget, så er jeg på, ikke? Ja, okay. Så ja, jeg tror, fik jeg svaret overhovedet på dit spørgsmål? Nej, ikke rigtigt. Jeg fik smødt mig udenom. Det synes jeg. Ja, meget god måde der. Ja. Jeg lagde slet ikke mærke til det, at du ikke fik svaret. God politiker derovre. Ja, må man sige. Hvad var spørgsmålet? Det kan jeg ikke huske. Ej, jeg tror, du svarede på det. I hvert fald, at nu kommer der et nyt svar til mig. Det er, jeg tror godt, jeg kan beslutte mig for at koble min hjerne fra arbejdet, og så nyde. Ikke? Ja. Det er jo ligesom, når jeg som skuespiller ser film. Nu ser jeg ikke særlig mange gyserfilm, fordi det er ikke et felt, jeg sådan har nogen interesse i. Men er der noget gys, ikke? Så tror jeg dør skræk. Så tænker jeg, 3 lydmænd, en boomstang, det er taget om 8 gange. Altså, så er jeg nødt til at tænke, for så dør jeg skræk. Ja, og det kan jeg godt slippe. Når en film er god, så kan jeg godt slippe alt det der. Så går jeg på historien og sidder og græder, når der skal grædes, og glæder mig til næste afsnit. Ja. Men jeg kan godt blive taget af det der, men jeg kan ty til det som et redskab, hvis jeg synes, nej, for helvede, nu slår de ham ihjel. Så tænker jeg, men hvad med 8. gang, de optog det? Var han så død? Så der er noget, man sådan, man er lidt fagramt. Okay, ikke? Men det kan man så bruge på en god måde, lyder som om. Ja. Jeg kan godt nyde alligevel, selvom jeg er fagidiot. Ja, okay, det er godt. Ja. Er der så nogle af de her karakterer, vi lige har talt om, eller nogle andre, for den sags skyld, som så har påvirket i dit private, personligt, nogen du har... kunne lade dig inspirere af på en eller anden måde, eller tage noget med fra deres karakter over i dig selv? Nu nævnte du Vera før, at der er noget bogorm eller ekspert. Eller, Lad være slå. Jeg blev så forbavset. Det er også sjovt, det har der aldrig tænkt over, om der var noget af... Måske mere det, at hver gang man går ind og leger et sted, leger med det at være et menneske, får lov at være ond, eller får lov at være dum, eller man, nogle gange er jo også en lille hund, ikke? Hvad hedder den?
Jeg er med i sådan en griseserie. Gurli Gris. Ja. Og der er jo en dreng, der er en hund, ikke? Ja, der er bedstemor, og jeg er skolelærerinde, og andre bedstemødre, og jeg er den franske skolelærerinde. Hun er tale, børn, vi skal lidt. Så er jeg også en lille hund. Og selvfølgelig går jeg ikke hjem og en hund. Men det der med at lege, det tror jeg bringer med mig som privatperson, at jeg kan stadigvæk godt lide at fjolle og lege og improvisere og tænke ud af boksen og kan finde på at lave åndssvage ting derhjemme. Altså, så på den måde tror jeg mere end det er én figur, fordi det er jo ikke sådan karakterer, der tit har noget dybde, ikke? Nej, så på den måde der. Eller, Men jeg tænker på dem alle sammen. Jeg elsker dem alle sammen. Ja. Fedtmules mor kunne godt have været sådan en, der inspirerede mig. Hun var sådan en rigtig, det kan jeg nemlig huske, hun var sådan en, altså, hvad er Fedtmule, 30-40 år, han er ikke flyttet hjemmefra. Du ved, nogle af de der mødre, der lægger sig ned over deres drenge, så kunne man jo godt tænke, det skal man lige passe på med. Nej, så på den måde, det må I spørge hende sådan om jeg bragte Fedtmule med hjem. Hende med hjem, Han er ikke flyttet hjemmefra. Men man bliver jo vi bliver jo påvirket af alt, hvad vi laver. Også når man laver en rolle på teateret eller på film. Det bor jo inde i en. At det så forsvinder, når man ikke arbejder med det længere. Men det er jo noget, der er med til at præge den, jeg er. Også hvad jeg laver. Og jeg laver mange forskellige ting. Jeg har også været ude og undervise i erhvervslivet og undervise i at sidde foran en skærm og skal videre formidle noget. Der er mange nicher at bruge skuespillerfaget i. Og det har jeg altid gjort. Okay. Også af lyst. Men selvfølgelig også, fordi jeg skulle tjene nogle penge. Og så leder man efter ting, ikke? Og læse lydbøger ind, og tegnefilm, og undervise, og lave revy, lave teater, film, tv, når de kalder. Når de vil have mig. Så jeg føler mig meget privilegeret. Altså jeg startede med at uddanne mig som gymnastiklærerinde, svømning, atletik og gymnastik, og tænkte, jeg ved ikke, hvordan jeg skal blive skuespiller. Det smager lidt af fugl og fisk. Så jeg tog sådan en uddannelse, og så stod jeg der og underviste små børn kl. 1 og ældre damer kl. 10 om aftenen, når de havde lagt børnene i seng. Ikke? Og det var hele tiden sådan en længsel efter, der skal noget andet. Okay. Så blev jeg danser og var med i nogle forskellige musicals, og derigennem mødte jeg nogen, der fik bragt mig i retning af noget. Så jeg har sådan en fornemmelse af, at mit liv er hele tiden noget, hvor noget, jeg møder, flytter mig et nyt sted hen. Og sådan er det også med tegnefilmene. Så laver man en tegnefilm, og nogle af dem, der laver den, siger, det var fedt, den stemme kunne jeg godt lide. Lad os hente hende ind igen. Ikke? Jeg siger det her for, at det er sådan, jeg ser mit liv, når jeg kigger tilbage på de 40 år, der er gået som skuespiller bare, men også 10 år før som danser. Job giver job. Og det betyder, at når jeg går i boksen og laver tegnefilm, så sjusker jeg aldrig. Det er ikke sådan noget med i dag. For helvede, det kan jeg bare lige. Jeg er meget sådan ærekær over for det, og jeg ved, at det skal gøres ordentligt. Ikke? Og man kan lige så godt, når man skal være et sted 3 timer, så kan man lige så godt gøre det ordentligt. For tiden går ikke hurtigt, fordi man sjusker. Nej, lige præcis. Så det er det, der... Det er måske det, der er grundessensen i hele mit liv, også som dopper, det er, at det skal bringe mig videre. Jobbet giver jobbet. Så hvis du ikke er god, så får du heller ikke mere. Eller hvis du ikke gør dit arbejde ordentligt. Jamen, det er meget sådan et motto, jeg har. Ikke? Der var en, der sagde til mig engang, men er det ikke lidt useriøst, hvis du også laver revy, eller hvis du også dopper tegnefilm? Og jeg sagde, det er sjovt, fordi det er noget med, altså seriøse skuespillere, det er dem, der spiller Medea på Det Kongelige Teater. Sådan var det engang. Det er heller ikke så meget mere. Og gudskelov. Ja, heldigvis. Men hvor jeg kun kunne sige, jeg laver aldrig noget, der er useriøst. Altså jeg laver ikke useriøst teater, fordi jeg er seriøs. Når jeg laver revy, så er jeg seriøs. Når jeg dopper tegnefilm. Altså jeg går ind i det, og er der, hvor jeg er. Og jeg ærger mig aldrig over, at jeg ikke er et andet sted. Nej. Jeg føler, at jeg har været det rigtige sted. Meget banalt. Men jeg føler, at jeg har været det rigtige sted hele mit liv. Ikke? Fordi jeg koncentrerer mig mere om at være der, hvor jeg skal være, end hvor jeg troede, jeg skulle være. Ikke? Så det er en stor del af det at doppe, og det er jo et stort ansvar, fordi tit er der heller ikke en instruktør. Der er en lydmand, som agerer instruktør, men han har jo også meget at se til. Så får han lige lyttet ordentligt ind
var det rigtigt? Så der skal man også selv sige, hey, jeg tror lige, jeg lavede en fejl, eller så man skal være meget koncentreret. Okay. 3 timer er det er lang tid. Det er lang tid, når man er så, fordi vi skaber faktisk det hele selv. Ja. Okay. Men det er vel ikke altid, man får samme mulighed for at forberede sig til roller. Altså, der er jo nogle tegnefilm, hvor der er bare en masse afsnit, der skal hurtigt afvikles, ikke? Hvor du skal ind, og det skal gå ret stærkt. Der har du vel ikke lige så lang tid, som når vi snakker en større Disney-produktion, til at sætte dig ind i figuren. Hvordan er det at veksle imellem det, og hvordan, når du nu er sådan lidt perfektionistisk, som jeg hører dig, hvordan har du så dig selv med i det? Ja, for det er rigtigt, der er forskel på, og det er jo fedt at få de der opgaver, man står op i med et kæmpe setup, rummet er stort, og der er langt ned til lærredet, hvor man dopper fra at sidde i en 1x1 meter boks og doppe hurtigt ind, ikke? Jo. Men det kan man godt skelne, og man ved godt, når man går i gang med opgaven. Vi får jo ikke sendt noget hjem. Nej. Så det er også det, at man går uforberedt ind, og så tager man den derfra. Ja. Men hvis jeg kender figuren, og det er nummer 10 gang, jeg er inde og lave en af de hurtige, hvor det larmer, jamen så indstiller jeg min krop på det. Så kører jeg på. Hvor det larmer? Det er, hvor der er lyde og bung og bang, og hvor man bliver helt tosset i hovedet og tænker, skal de små børn høre på det? Gud. Gud. Ja, der er fart på. De bliver stresset. Og I ved godt, hvad jeg mener. Altså, det er buller og brag og skyderi, og det er virkelig voldsomt. Gamle ører som mine. Men det er igen sådan noget med, jamen, så indstiller jeg mig på det. Og så arbejder jeg på den måde. Ja. Og hvis jeg så står og har 2 timer til virkelig at kæle for en film, der skal i biografen, så er det en anden måde at arbejde på. Ja. Okay. Og jo federe. Ja. Det skal der ikke være nogen hemmelighed. Nej. Hvor man virkelig kan gå i dybden med karakteren. Og så kommer hele det der skuespil. Det er klart, hvis jeg skal køre, jeg kan godt køre sådan 135 replikker ind på en time, ikke? Hvis det går stærkt. Ja. Og så har jeg ikke tid til at være... Hvad må hendes fortid, og hvor skal hun hen, og hvordan er fysikken. Så kører jeg også meget på, hvad jeg får i ørerne. Ja. Jeg får noget ind, og så reflekterer jeg på det i løbet af få sekunder. Ja. Okay. Ja. Så du gør det bedste med de forudsætninger, der nu engang er. Men kan du så godt høre forskel i slutproduktet? Jeg hører aldrig slut. Nej, men altså, jeg hører jo meget lidt, uden at udlevere dubbing, men man har jo ikke tid til at sidde og... Når der er tid til det, så siger vi, hører det lige, og retter det, hvis det er, ikke? Ja. Men mange af de ting, jeg dopper, ser jeg ikke, fordi min søn er voksen. Så går jeg ud fra, at der er andre mennesker, der bedømmer det, og tager stilling til, om det skal laves om. Jeg lægger opgaven fra mig, og har tillid til, at... Men jeg er jo selv skrab undervejs, og tænker, ej, det vil jeg godt lige lave en gang til, ikke? Eller, den kan jeg lige... Ja. Men der er også noget, jeg må æde. Ja. Også fordi jeg gerne vil gøre det så godt som muligt, hvor jeg må sige, det er der ikke tid og plads til. Så det må blive på de her betingelser. Ja. Ja. Og det er også sjovt. Altså, det er jo også en del af at være en, der laver noget, der er på den her måde. Ja. Ja, men nu, altså, vi har hørt nogle stykker, der nævner... på mig, at jeg synes, det er sjovt. Ja, det kan vi absolut. Næsten ikke. Det skinner klart ikke, synes jeg. Det er dejligt. Men vi har hørt flere, som nævner, at jamen, selvfølgelig er det sjovere, når man kan gå mere in character, du har mere tid til at forberede dig. Samtidig så er det jo heller ikke, fordi det vrimler med store, tunge Disney-produktioner, og ikke fordi der er en hver uge jo. Er der så også, altså, har du allerede kigget frem i kalenderen og tænkt, okay, der kommer de her film i løbet af året, det kunne være fedt at komme med på de produktioner, eller er der noget konkurrence i branchen om at få nogle af de her større roller i de nogle store produktioner? Jeg tror, der er en konkurrence, men jeg aner ikke, hvad der kommer, før de ringer fra studierne. Nej. Okay. Og der er der ingen tvivl om, at tegnefilm i dag, de store amerikanske produktioner, de skal jo sælges, og de skal sælges på navne. Og derfor er det også tit stand-up og popstjerner, og ikke et ondt ord om det, men det er også nogle gange folk, der ikke dopper tegnefilm, som bliver hævet ind til at lave tegnefilm, fordi de har et navn, fordi de sælger blandt de unge. Og det er jo en produktion, det er nogle produktionsvilkår, som jeg jo er nødt til at acceptere. Jeg kan jo ikke gøre noget. Nej. Jeg kan kun drømme om, at jeg får måske så nogle andre opgaver end det, fordi det er ikke der, jeg nødvendigvis kommer ind
og skal hive de unge mennesker i biografen, fordi de ved, at han Hjort er med. Det tror jeg ikke. Altså, nej. Pensionister måske. Vi kommer også. Så ja, der er jo en konkurrence, men man kan jo ikke igen det der, når man er freelance, man kan jo ikke vågne op hver morgen og bruge døgnet på at være misundelig og ærger sig over det, man ikke får, og kigge sig til siderne, og hvorfor spiller hun, og så fik hun den, og så fik han den. Det har jeg været så længe i branchen, at det har jeg lært mig at holde op med. Ja. Så jeg er glad, når de ringer og siger, vi skal lige have booket dig ind 3 timer. Nogle gange spørger jeg ikke engang, hvad jeg skal lave. Nej. For jeg møder op, og så, det er det, vi skal. Altså, jeg skriver lige Pokémon, eller... Ja. Men jeg går ind og laver det, der er. Mm-hmm. Og det er måske lidt sløvt, men jeg kan jo ikke påvirke det. Jeg har ikke en chance for at... Jo, ved at lave mit arbejde ordentligt, så klart. Kan jeg håbe, at jeg får mere at lave. Ja. Men nej, jeg ved ikke, hvad der kommer, og det ved kun producenterne. Og når de har besluttet, når Disney i Danmark har besluttet, hvad der skal laves, så går det videre til den, der skal instruere det. Ja. Så går det videre til casteren, som skal ringe folk op og booke tider. Så det har jeg ingen indflydelse på. Nej, okay. Jeg sender selvfølgelig gaver og kager til alle instruktørerne. Selvfølgelig. Dagligt. Det skal man. Det skal man jo. Så står en æske chokolade og en flaske champagne hver morgen. Husk lige mig. Måske en trussel. En fuckfinger. Jeg er nødt til at læmne mig tilbage. Det kan man gøre med film og teater, hvor man ved, der skal produceres en film. Så kan man måske skrive til en caster eller en instruktør. Men ikke med tegnefilm. Nej. Okay. Har du som dopper, eller gør du dig som dopper overvejelser over, hvor stor betydning dit arbejde har for os? ikke kun os to, Frederik og mig, men alle os, der ser tegnefilm. Alle børnene og alle de... Jeg håber, at... Voksne børn. Nej, jeg tror nemlig ikke. Jeg tænker så meget over det. Jeg tænker, hvor er det dejligt, at der er nogen, der bliver glade, eller bliver bange, eller vil se det igen. Ja. Men jeg har det ikke sådan med mig i min dagligdag, at... Nej, det er pudsigt. Det er også et sjovt. Hej, Magnus. Ja, vi har mange flere nu. Jeg er jo ikke ubevidst om, at tegnefilm er et kæmpe marked, og det glæder mig jo rigtig meget. Men jeg tænker ikke så meget over, hvor resultatet havner. Nej. Tror jeg ikke. Jeg tror, jeg er meget fokuseret på at lave det. Ja. Ser heller ikke det, jeg selv har lavet. Nej. Fordi så skal jeg finde ud af, hvor det bliver sendt, og så skal jeg have nogle kanaler, jeg ikke har, og sådan noget. Men en gang imellem kan jeg støde på noget, og så kigger jeg på det, også for at lære, for lige at sige, nå, det var det der, ikke? Eller, det var nemmere, da min søn var lille, for så kørte det på fjernsynet i stuen hele tiden, eller på hans værelse, ikke? Ja, selvfølgelig. Men okay. Jeg håber, at det... nu bliver der stille, fordi nu tænker han jeg tror, det er vigtigt. Jeg får bare sådan en fornemmelse af, at det er det der med at holde fast i, at min opgave, det er at gøre det så godt og kvalitetsfyldt som muligt. Ja. Så ved jeg, at jeg kan være bekendt og sende det ud til dem, der ser det. Ja. Jeg har ikke andre indflydelsesmuligheder. Nej. Og når det bliver sendt, kan jeg ikke lave det om. Nej. Og så kan jeg jo sidde og ærge mig over, at jeg synes ikke, det fungerede, eller... Og der er det også at være skuespiller er jo også et samarbejde og et tillidsarbejde. Man arbejder med en instruktør, og man arbejder med nogle andre spillere, så man siger, du siger en replik, jeg kigger på dine øjne, jeg svarer, fordi jeg får noget fra dig. Ja. Og det gør man jo ikke, når man sidder i en boks helt alene og kun siger sine egne replikker. Så forestiller man sig, hvad de andre gør, og hvad de andre siger, ikke? Ja. Så det er jo et lidt ensomt arbejde, og dobbelttegn, man er meget alene. Ja. Og hvordan har du det med det? Fint. Jeg skal mit eget selskab. Nej, men man kunne forestille sig, at nogen, som ikke ved, hvordan det bliver produceret, tænker, de er jo alle sammen i samme rum, og sidder og klasker hinanden på skulderen, og den replik, den førte du 4 dage, og sådan noget. Ikke? Det gør vi. Vi laver jo, det er en og en. Ja. Og så kan man lige høre replikken før, og så svarer man på det, ikke? Men man ved ikke så meget om, hvad de andre har lavet. Nej.
Det er ret sjovt at tænke på. Man kan godt vælge at få lidt dansk i ørerne, men hvis ikke der har været nogen ind og doppe før dig, så bliver det der er sådan, hvis jeg for eksempel Jessie har nogle replikker, hvor man skal sige det sammen med nogle andre, ikke? Så spørger jeg altid, er jeg den første? Eller er de lavet? Ikke? Jamen, du er den første. Og så tænker jeg, så er det et stort ansvar at få lagt den sådan, så andre kan lægge sig oveni. Ja, selvfølgelig. Eller hvis den er lavet, så beder jeg om, kan jeg få det danske i ørerne? Og så kan jeg lægge mig tro oven i replikken. Ja, så på den måde der sådan, er den første? Nej, godt, giv mig den danske. I ved sådan replikker, hvor man James og Jessie, de siger tit sådan replikker samtidig. Ja, i kor eller sådan noget. Slogans. Ja, præcis. Og så er det godt at vide, er det mig, der lægger pulsen, eller skal jeg lægge mig op af den, der har lagt den? Og så kan jeg da godt nogle gange tænke, det var da mærkeligt puls, Thomas, du har lavet der, ikke? Sådan vil jeg ikke sige den. Altså, men der er vi jo vidt forskellige. Og det griner vi tit af, lydmand og mig. Det var sjovt, Thomas. Sådan ville jeg aldrig have gjort. Thomas Kirk, som laver Jessie. Og han sidder garanteret og tænker det samme. Mærkelig måde at den replik på. Hvad sker der? Hvad laver du? Og stadigvæk efter så mange år. Okay, det er meget sjovt. Har du været omkring det hele dubbingmæssigt? Er der noget, du mangler? Nogle roller, du mangler? Eller? Dem alle sammen en gang til. Dem alle sammen ikke? Fedt. Vi kører lige en sæson. Jeg synes ikke, jeg mangler noget, men jeg vil meget nødt give slip på dem. Altså, jeg er meget glad for stadig at få opgaverne, ikke? Star Trek laver jeg sådan en kaptajnen, ikke? Og hun er jo også 3 forskellige. Hun er både digital, og hun er en, der ikke er der, og en, der er... Og det... hun er meget sådan... hun har styr på alting, og styrer det der skib, ikke? Og det er jo skide sjovt. Så sidder der sådan, wow, det er lidt mig også, det der. Så det er lige så sjovt, der kommer noget nyt, og nogle helt nye roller, ind og skulle køre dem, du allerede kan videre. Det er meget sjovt med nye roller. Okay. Det er også fint at gå ind og lave dem, jeg kender. Især Vera og Jessie, som er sådan, dem kender jeg godt. Ikke? Det må du godt ind under. Men det er sjovt at få nye figurer. Hele tiden udvikle sig. Men også, ikke? Jo. På den måde. Jo. Måske er det hende, jeg tager med mig. Kaptajnen fra Star Trek hjem og får lidt styr på mit liv. Og lidt kraft. Bliver min egen kaptajn. Nu siger du selv, og Frederik spurgte tidligere, med det her med, hvem der er mest, du ser dig selv mest i, eller hvordan det nu var, som mest med dig. Hvilken karakter er der så mest Anne Hjort i? Det ved jeg ikke. Vera. Ja. Ej, men sådan kan man ikke, jeg kan ikke svare på det så ensidigt, fordi der er en Hjort i dem alle sammen. Eller forstår jeg, hvad jeg mener? Jeg er jo ikke bare Vera, jeg er jo Anne, der er Vera, og jeg er Anne, der er Jessie, og jeg er Anne, der er kaptajnen på Star Trek. Ikke? Så der er måske noget, der ligger mere til min stemme, hvor jeg ikke skal vride den så meget. Ikke? Og det er måske tit og ofte de der lidt de dybe stemmer, dem får jeg en del af, og jo ældre jeg bliver, jo dybere og dybere. så når jeg skal lave, hvis jeg en sjældent gang, hvis der er castet, hvor man siger, kan du ikke lige lave den der lille pige, ikke? Så kan jeg sagtens lave en lille pige. Det er slet ikke fordi, at det kan godt gøre. Men det ligger ikke så tæt op af mig mere. Så jeg er dem alle sammen, og de er mig. Og jeg tager dem alle sammen med hjem og putter dem i en lille kasse. Og giver dem hovedpuder og tæpper på. Det passer rigtig godt på. Men jeg er ret i, at jeg har lavet en masse, jeg ikke kan huske. Og nogle gange, når jeg er sammen med meget nørdede tegnefilmsfolk, så nævner de figurer fra en tegnefilm i 89, eller du ved sådan, nej, det kan jeg ikke, jeg begyndte først i 90 måske, men så kan de nævne sig, hvor jeg tænker, den har jeg da aldrig lavet. Men det har jeg. Det kan jeg så gå ind på tegnefilmstemmer.dk og sige, for jeg kan ikke huske alt. Jeg kan simpelthen ikke huske det hele, men jeg kan huske Vera, Jessie. Der er nogen, der gør indtryk, ikke? Og vil også nogen, som har lavet større gennemgående roller. Ja, helt klart, selvfølgelig. Men jeg elsker dem alle. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, du har også haft en stor skuespilkarriere ved siden af. Hvordan har det været at veksle mellem skuespil og dubbing, og hvordan ser fremtiden i øvrigt ud for Anne Hjort? Men for mig er det et og samme sted. Altså, jeg trækker lidt fra det samme sted. Jeg er en skuespiller, der dubber tegnefilm, og jeg er en skuespiller, der dubber på scenen.
det har hele tiden været sådan, at jeg kan godt være alle mulige forskellige ting. Man kan jo ikke kun være én ting som skuespiller. Det er nogle meget få, der har lykkedes med, ikke? Ja. Hvad var spørgsmålet? Ej, det kan jeg ikke huske. Nu er det helt politiker. Veksling mellem dubbing og skuespil, ja. Og det er måske også derfor, jeg er god til at fokusere. Jeg kan godt lave mange ting på en dag, fordi jeg koncentrerer, så dubber jeg tegnefilm i 3 timer, så går jeg ud af døren og lægger det fra mig. Ja. Og så går jeg ind og laver noget andet. Så det er ikke svært at gå på teateret og øve en rolle, og så også dubbe tegnefilm. Måske også fordi der ikke er så meget hjemlig forberedelse. Man sidder ikke og læser et helt dubbing-manuskript igennem. Nej. Så der er ikke den samme forberedelse. Det er jo også dejligt at lave noget, hvor man ikke kommer og skal være forberedt. For det skal man jo tit, ikke? Og det er jo også stressende nogle gange, at skal kunne noget udenad til på mandag. Ja. Så fik man ikke lige læst. Og der er det så dejligt befriende, at dubbing, det laver vi, mens vi er der. Man skaber det. Det er mere intuitivt. Og tegnefilm, det laver jeg stadigvæk. Har stadigvæk opgaver allerede næste uge. Og teater, jeg skal lave cabaret til sommer. Spille Fräulein Schneider. Ja, det deutsche Fräulein Schneider. Nu er jeg røget den aldersgruppe, hvor jeg spiller de Fräulein. Ja. Og det glæder mig til 3 gode sange og en dejlig rolle, der passer til der, hvor jeg er i mit liv. Ja. Okay. Og skal spille noget teater til efteråret også, hvor jeg skal være 2 forskellige sjove kvinder. Ja. Så jeg er glad. Okay. Og så også tillader mig også at holde lidt mere fri indimellem. Altså jeg er ikke så da jeg var yngre, var jeg sådan, nej, og jeg har en familie, og hvor skal pengene komme fra, og frem over isen, ikke? Og jo mere jeg sådan giver slip nu, og tager det, der er, jo gladere bliver jeg, og jo mere ro får jeg i mit liv, ikke? Så jeg står sgu et godt sted i mit liv, tror jeg. Jeg har det godt med at være skuespiller, men jeg har det også godt med alt muligt andet. Så det er så dejligt. Det er da virkelig dejligt. Ja, det lyder virkelig skønt. I kan godt se det, ikke? Jo. Dem, der ikke kan se. Jeg er helt sand. Ja, fuldstændig. Jeg ligger nærmest ned på gulvet. Jeg er næsten ikke kommet i kontakt med dig, vil jeg sige. Men det er jo et stressende liv at være freelance skuespiller på den måde, at du skal hele tiden søge nye jobs, mens du arbejder, ikke? Jo. Så unge skuespillere i dag, altså det er hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde, ja. Ja, det vil jeg gerne tro. Men det er også skønt. Jeg har ikke gjort det om, altså få sådan en langtidskontrakt ved Det Kongelige, det var ikke... Måske. I wouldn't change for gold, som jeg siger. Altså, jeg kan da godt tænke nogle gange, man kunne også være blevet en dygtig kirurg, og så havde man tjent en masse penge og alt muligt, ikke? Men jeg vil ikke ændre noget. Nej. Der er roller, jeg gerne vil spille, og der er også roller, jeg gerne ville have spillet, men altså, nej. Jeg føler mig meget, meget godt tilpas. Ja. Så med det musikalske og cabaret, altså der er nogle ting, der... Ja, jeg er glad for at synge, og igen det der med dubbingen, og overveje. Jeg har solgt mit klaver, da jeg flyttede fra en større lejlighed. Ikke fordi jeg spillede så meget på det, men jeg brugte det meget til at øve mig på. Og jeg har ikke plads til det, men jeg kan mærke, at jeg skal et eller andet. Et el. Jeg skal have noget, ikke? Fordi det ligger sådan, det ligger dybt i mig, ikke? Jeg er ikke musiker. Jeg skal ikke ud og spille for andre, men jeg savner det. Til husbehov. Ja, husklaver. Husklaver. En husholder skal have en husklaver. Det vil jeg gerne have. Det er alle for ondt, vil jeg sige. Måske en husholder. Eller en bottler. Det var vist ikke meget med tegnefilm. Nej, men det er så... det gør bestemt ikke noget. Nej, bestemt ikke. Men jamen, vi har faktisk været i gang en time nu her. Så, allerede? Ja. Og jeg tror, det vil være 4. Nej, det går meget stærkt. Men vanligt at sige, men det går bare stærkt. Ja, det gør det. I er hyggelige at være sammen. I lige måde, Anne. Skal vi tage en time til? Ja, skal vi ikke? Det synes jeg, vi skal. Ja, men tak for den her første time i hvert fald, Anne. Ja, tak til jer. Tak fordi du kom. Tak. En fornøjelse. Selv tak. Og således beruset af nostalgi og anekdoter fra den danske dubbingverden, runder vi af for denne gang. Du lyttede til Stemmen bag stemmen. Mit navn er Kasper Nørreå. Og jeg hedder Frederik Daugaard. Og vi håber, du har hygget dig lige så meget i vores og Ans selskab, som vi har gjort. Tak fordi du lyttede med. Det er jo helt oplevende at komme ind til jer, fordi jeg ser jo det ikke som en imponerende karriere. Altså, det er jo sådan,
det er jo guf, ikke? Fordi jeg bliver mindet om noget, som bare er fuldstændig hverdag for mig. Jeg tænker jo ikke over det. Nej. Og det er ikke for at lyde krukket, og heller ikke for ikke at lyde krukket. Men jeg tænker ikke over det. Det er et arbejde, jeg gør det bare med glæde, og meget bevidst om, at det er et privilegium at få lov stadigvæk. Ikke? Jo.